fight eller sådan. Lige inden jeg starter, så vil jeg lige sige undskyld for kvaliteten i min computer. Den er ikke specielt god til at optage videoer, så det undskylder jeg på forhånd. Mit navn er Anna, hvis I ikke havde regnet det ud. Jeg er 14 år. Yay. Ja, det her det er så min kanal med makeup, ja. Og det er sådan meget neutrale. Nogle af dem eller andre sidder er sådan lidt rocket. Det kombinerer lidt, men jeg vil prøve at gætte, hvis jeg kan. Nu vil jeg vise jer makeup. Jeg vil sådan starte med mine parfumer. Mine parfumer, ja. Det her, det er Tommy Girl, noget jeg fik af min mor i juleførstedsgave, ikke juleførstedsgave. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har ikke rigtig ønsket mig en parfume, men den er fra Tommy Hilfiger. Det er virkelig godt. Så min parfume, de er sådan lidt gamle, så jeg ved ikke, om man kan få dem mere, men de dufter i hvert fald også super godt. Min der koste. Ja. Det er sådan en lille prøveparfume. Se, der er ikke særlig meget tilbage. Halvdelen. Ja, den er sådan. Den kan godt lide. Og så er der min DK Benny parfume. Parfume. Det er også rigtig godt. Jeg har bare fået dem i første skal. Jeg har ikke ønsket mig dem eller noget. Men jeg har bare fået dem, og det er meget rart. Så er der også den her, der hedder Body. Den dufter også bare super godt. Den er også nogle år gammel. Men ja, jeg ved ikke helt, hvad man kan få dem med. Det kan I sådan søge under og skrive i kommentaren. Hvis I er interesseret i parfumerne, eller noget af resten af makeup, hvor vi jeg har købt det henne, og så videre. Vores første, fordi jeg købte det udlandet. Skriv endelig. Og det her, det er sådan set den eneste ting, jeg ved, at der ikke har den mærke, der hører til noget. Eller er makeup. Ja. Det her, det er min. Jeg fik den af min farmors veninde. Tak for det. Det er en mascara. Den er ventest. Den giver også store anbefaler. Jeg har ikke prøvet den, så jeg glæder mig rigtig godt til at prøve den i dag. For jeg får vist den er ventest. Og det er, om man kan nå til at finde det på en måde. Så er der min nu snået til min klinik. Ja, klinik. Hey. Det er noget af det bedste mærke, jeg kender af makeup. Ja, det er sådan den her. Der er mange farver i. Jeg kan godt lide. Og ja, der er de her forskellige farver. Der er blå. Grå. Nej, sådan en lysblå. Så er der lilla. Så er der lyserød. Brun. Grøn. Beige, tror jeg. Og sådan noget bronze noget. Ja, så er der sådan en pensel til. Hvor der også står klinik. Ja. Den er også rigtig fint. Og så resten af mine ting fra klinik. Ja, så er min mascara. Også fra klinik, jo. Den giver ikke så store puff og en vipper, men den er rigtig flin. Hvis man har lige lidt sødt feminin look. Der er den virkelig, virkelig god. Så er der min, nu er det nu turen til, Rimmel London. Det synes jeg også er rigtig godt mærke, fordi det holder rigtig godt. Det synes jeg bare rigtig meget. Den her. Øjenskyggen. Fuldstændig neutral sort. Top, top. Og den bruger jeg rigtig meget. Det er rigtig godt lige sort. Så er det så også min. Den her mascara. Jeg har okay mange mascara. Men ja. Den giver bare store øjenvipper og er virkelig, virkelig pæn. Så det, ja, det er altså noget. Så det er den her.
flydende eyeliner. Skruer. Og se, hvor du sådan en lille smule hårdt. Den er flydende. Den er også bare helt sort. Jeg bruger den ikke specielt tit. Men det er det ikke men. Det hedder da. Det er den er meget besværlig at lægge på. Så tager vi så min The Body Shop ting makeup. Og jeg ved ikke helt, om man kan få det lige så billigt herhjemme i Danmark, men jeg købte den her øjenskygge, den er bronze. Da jeg var i Tyskland, der var sådan en total outlet-mæssigt, så der, de kostede 10 danske kroner. Jeg ved ikke helt, hvor mange euros det er, men bare rigtig, rigtig godt. Så købte jeg også en anden. Også en lille en, som jeg også bruger rigtig effektivt for at give det et fint look. Den er sølv. Det kan give et virkelig, virkelig fedt. Og så selvfølgelig, så er der så, altså den her. Den er bare en, jeg købte i Rema 1000 for, jeg købte 10 af de her for 10 kroner. Så det er meget godt. Så det købte jeg så. Og så bruger jeg den så bare til de to. Og så er der så den her. Det er en eyeliner. Den er stiv. Ej, okay, det lyder bare forkert. Den er... Det er en blyant. Det er en blyant eyeliner. Ja, det er sådan set det. Og igen, undskyld for kvaliteten. Men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Ja, like videoen. Rest af video. Abonner gerne. Det vil gøre mig så lidt. Ja, jeg har ikke rigtig mere at sige. God dag, aften, morgen, hvornår I ser den her video. Men hej hej!